Hej allesammen. I morgen så skal Storm og jeg spille Rainbow Friends Tap 2. Ja, det ligner Tivoli, eller i hvert fald flot, så vær spændt, det håber jeg det. Det kommer sikkert, og vi optager det sikkert der om 3 tiden, håber jeg. Og ja, så er det fredag i morgen, så det bliver, vi kan være vågne lidt længere tid, så... Så jeg håber, I til at se med i morgen, så ses vi bare.